Hej YouTube, og velkommen hertil. Jeg hedder Blue Beast, og ja, jeg starter min YouTube-kanal op her. Ja. Jeg kan godt fortælle lidt om mig selv. Mit rigtige navn, det er William. Og jeg bor i Køge, og jeg er 11 år gammel. Surprise. Nå. Min inspiration til min YouTube-kanal, det vil jeg gerne fortælle jer om, fordi at min inspiration til min YouTube-kanal, det var engang ham, der hed Tom Senjica, som lavede noget, der hed Minecraft Project. Og der vidste jeg ikke, hvordan fraps og alt det der fungerede. Så jeg kørte jo bare løs med at lade som om, at jeg filmede, og jeg havde en YouTube-kanal, og jeg havde 1 million subs og alt muligt. Ja. For det var jo min store drøm dengang. Men det er det faktisk ikke nu. Nu er min store drøm bare at lave YouTube og underholde folk. Og det er jo derfor, jeg startede min kanal op her. Ja. Jeg håber, at I vil nyde min YouTube-kanal. Og jeg håber, at I kommer til at more jer med den. Nå, men ikke for at skifte emne, men så kom jeg fra det der med, at jeg lavede som om jeg var YouTuber, og jeg havde de der millioner og subs og alt det der bla bla bla. Men så fandt jeg ud af, at min fætter var YouTuber. Mats der a.k.a. Malle. Og så gik jeg jo sådan, det synes jeg var rimelig sejt. Så jeg, bare lige så jeg ved det, så det her mit kontor til mit hotel. Og så fortalte han mig alt det der, han lavede om YouTube, og så gik jeg ind og tjekkede hans kanal ud, og så tænker jeg, når han har det i generne, så kan jeg måske også gøre det. Så jeg fik fraps, og så lod jeg, som om jeg lagde det ud på YouTube. Dengang så troede jeg, at jeg ville lægge på YouTube. Dengang havde jeg en lille bærbar, som ikke kunne trække Minecraft så godt. Så det var ikke så godt. Men så fik jeg for et par uger siden, eller jeg kan ikke huske om det er en uge eller en måned, der startede min YouTube-kanal op. Der hedder Intro, og jeg er rimelig stolt over den, fordi den har så mange visninger på så kort tid, synes jeg. Altså, jeg er helt oppe i skyerne. At jeg havde så mange visninger på den. At jeg har så mange visninger på den. Altså, det er 84. Og jeg synes, det er meget. Og det er på 2 uger, tror jeg, den har været ude. På 2 uger. Så. Det her var vores gamle spawn. Så. Men, et øjeblik, jeg skal lige se noget, fordi at, jeg er ikke så god til det der digitale ur, så jeg skal lige vende mig til, at jeg har det på min computer. Jeg kan lige vise jer det her imens. Jeg skal bare lige vide, hvor lang tid der var gået af videoen, og jeg har fundet ud af, at det var gået 5 minutter af videoen. Nogenlunde. Dumme spider. Et øjeblik, jeg tager lige Diamond Sword. Sådan der. Men ja, det var sådan, at jeg startede min YouTube-kanal op, fordi at jeg helt vildt gerne altid har ville lave YouTube og underholde folk. Jeg tror også, det der har været hotel deroppe. Ja, det er også et hotel. Det var dengang, hvor det er en af mine venner, som hedder Pingo. Ja, han har bygget det sammen med LG Gamer. Så. Mit er svært. Som I kan se, så er det faktisk meget fedt. Og så kan man tænde og slukke for lamperne. Og så er der, jeg ved ikke helt, hvad det her er. Jeg tror, det er receptionen. Og så det der en bar eller et eller andet. Jeg ved det ikke helt. Jeg har ikke spurgt ind til det. Det her, det er 2. klasse. Jeg
hader simpelthen den der kaktus. Jeg synes, den er så provokerende. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, den er irriterende, fordi... Ja. Og VIP-sal. Jeg kan meget godt lide værelserne. Dem kan jeg rigtig godt lide, synes jeg. Og jeg synes, de er mega fede. Jeg ved ikke helt, hvad det der er. Ja. Lad os lige prøve at gå længere op, for jeg vil gerne lige fest. Der var engang nogen, der ødelagde det. Og så fik jeg lov til at springe det hele i luften. Men så gik serveren ned, og så fik vi det gamle map ind på her. Og så var det der lige pludselig igen, så nu har vi det stadig. Så nu er det her igen. Så det var meget godt. Ja. Det har lavet nogle springvand. Jeg ved ikke helt, hvad det der nede foregår. Men det her er en... ham, der hedder Krigsmelon. Han har bygget den her. Og den er flot, synes jeg. Bortset fra, at den er lidt ulige i skiltet. Det er det, jeg synes, der er lidt irriterende. Men det er jo nok bare mig. Og så er der gået et eller andet i stykker her og her. Jeg får det ordnet efter, jeg har lavet videoen. Og så når man hopper ned her, så dør man bare. Det gælder om at prøve at overleve så hurtigt der. Sådan der. Men ja. Og det her herovre, jeg synes lige, jeg vil vise lidt rundt. Det er et kæmpe hus, som de har bygget. Det tager en del tid at vise det indvendigt, så jeg viser det bare udefra i dag. Og så i min næste video kan det være, at jeg viser det indvendigt. Eller en af mine andre videoer. Der sidder en hund med lyserødt. De sidder inde i væggen for et pokker der også. Nå. Og der er hotellet. Så jeg synes, vi kan slutte der, hvor det var, vi startede. Og ja. Så håber jeg, at I kan lide min YouTube-kanal, og I ikke synes, den er for dårlig. Men Blue Beast, tak af. Hej hej.